og velkommen til den her video. Jeg har de seneste par dage været ude og optræde i Jylland. Der havde jeg simpelthen min kammerat Max med. Og jeg ved ikke om I kender Max, men Max han er en lille hyggelig gut. Max han plejer at være sindssygt god til at prank mig. Og han pranker mig altid. Derfor tænkte jeg, hvordan kan man pranke Max? Jo, jeg satte simpelthen en blind date op med Max. Så sagde han, ja, hvorfor ikke? Det Max ikke vidste var, det var nok en lidt uventet gæst, der dukkede op. Så er det nu, Max. Glæder du dig? Jeg er spændt på, hvad det er, det her, det er, du har fundet på. Men Max, han er jo klar til date. Det bliver, jeg tror også, det bliver virkelig, virkelig akavet. Så har du nogensinde været på en blind date før? Aldrig. Det bliver sjovt, det her. Jeg er spændt. Vi kommer derop, og så sætter du dig. Jeg er så klar. Nervøs, men det går. Inden du går ind, nu skal du have bind for øjnene. Jeg kommer ind med bind for øjnene, det er syge akavet. Ej, det er nøjeren, det her. Er du klar til det? Men jeg ved ikke, hvor jeg skal hen, Albon. Kan du ikke give noget hjælp? Kom her. Men jeg håber virkelig, hun er sød. Altså, er jeg oppe? Ja. Nøjeren, hvorfor skal jeg have det her på? Rolig. Her. Okay. Max? Ja. Nej. Inden vi går i gang, så skal jeg høre, at du er klar. Er det ikke det her? Hun kommer ind nu. Ja. Er du klar til det? Ja. Jeg går ind og henter hende nu. Ja. Hej. Så? Hej. Vidste du ikke, det var mig? Nej. Hvad så? Jamen, ikke du var så meget pænere i virkeligheden dine billeder. Ja. Ja. Du har noget pænt hår. Tak. Ja. Hvad så? Jeg skal lige have noget skarpe på, for det er noget, jeg ikke lige helt. Kan vi holde den her? Nå, okay. Folk sådan har skrevet på nettet, du er syg i hovedet, og så skulle jeg endelig prøve noget nyt. Så Albert, han arrangerede det her. Ja. Det er, vi skal jo være sammen et par timer også to. Jeg har faktisk købt en cola til dig. Jeg henter den lige. 2 sekunder. Her. Værsgo. Ja, hvorfor rykker du dig? Nej. Er du okay? Du skal lige sætte. Kunne du ikke drikke den? Altså, jeg har ikke puttet noget i. Nej, okay. Jeg har en anden gave til dig. Ej, hvor du fræk, når du drikker. Tak. Nå, vil du ikke fortælle lidt om dig selv? Altså. Gør lige dit hår, det er meget pænt. Hvorfor rykker du dig hver gang, hvor er dit hår? Yes, ej, du skal lige sætte dig ned, Max. Her. Ja. Er du ikke taknemmelig? Jo, jeg tror, det var en misforståelse. Hvad mener du? Nej, Albert kommer lige om lidt. Albert har jo lovet mig, at vi skulle kysse. Okay, ej det... Ej, vi skal kysse. Når jeg er færdig med at ryge, så kysser vi. Du har også nogle flotte læber. Ej, jeg synes... Flot fisker. Max, du skal kysse mig. Jeg skal have en kys nu. Max! Det var sgu da griner! Kyssede du med Hamza? Nej, det var ham! Kyssede det! Der er et eller andet galt. Shit, mig og Max, vi er simpelthen løbet for Hamza. Det blev for crazy, det der. Jeg havde aftalt med Hamza, at vi skulle lave den her prank her. Det var lidt Jamen, så er der ikke den rigtige pige, eller hvad? Nej! Det var sgu da en prank! Det var sjovt. Det var nederen! Jeg tager bussen hjem. Det var en røv. Så fik vi pranket Max i dag. Det var for sindssygt. Vi ved ikke lige, hvor Hamza er. Så det er sådan, det er. Ja, jeg laver en eller anden til dig. Jeg får 5 hamser i rum. Men tusind tak, fordi du så med. Smid et kæmpe stort like. Og så håber vi ikke, Hamza han... vi håber ikke, Hamza han går... Hamza, hvis du ser med, slap lige af næste gang, ikke? Det var lige for crazy, det der. Det synes du alligevel. Prøv at, jeg sagde til ham, det ville være grineren at lave en prank, hvor jeg får Hamza med. Men hvis du kan... Kysse dig, han kysser dig! Ja. Tusind tak, fordi du så med. Vi ses, hej!